Det ser måske sjovt ud, men der er noget helt galt med det her billede. Vi er på forhindringsbanen, hvor der trænes, men Petersen har et vejhjul rundt om halsen. Det hører ikke til her. Hvis Petersen falder nu, kan det slå ham ihjel. Med 25 kilo rundt om halsen kan du knække nakken, hvis du falder. Nogen bør sige fra i den her situation. Petersen bør sige fra. Kammeraterne bør sige fra. Men først og fremmest er det den ledelsesansvarlige, der bør sige fra. Husk, at du som leder har langt nemmere ved at gå til Petersen, end Petersen har ved at gå til dig. Ligegyldigt om du er leder eller kollega, skal du handle, hvis noget ikke er i orden. Hvad enten der er tale om risiko for en ulykke, eller hvis du oplever krænkende adfærd. Fysiske ulykker skal stoppes, men det skal de psykiske også. Det er virkelig ubehageligt, når en kollega vender det hvide ud af øjnene, hver gang du prøver at foreslå noget. Når nogen fyrer upassende seksuelle jokes af, eller konsekvent står lidt for tæt på og går over stregen med uønsket fysisk berøring. Eller når arbejdsopgaver gradvist bliver taget fra dig uden ordentlig begrundelse. Og er det ikke sket for dig, har du med garanti set det ske for en kollega eller en kammerat. Det her er krænkende adfærd, og det skal stoppes. Handlepligt betyder, at du skal handle. Og du skal handle, fordi det kan have store konsekvenser, både fysisk og psykisk. At det er din pligt, er ikke det samme som at det er let. Det kan være svært at sige fra over for kammerater, over for store grupper, over for en leder. Men ved ikke at handle, gør du mobning, kønskrænkende adfærd, diskrimination og ulykken mulig. Ved at være passiv tillader du, at det sker. Situationer vil opstå, hvor vi alle sammen kommer til at træde over en andens grænser, eller gøre noget uforsigtigt, og så skal vi handle på det. Et godt første skridt er at undgå, at en situation udvikler sig ved at stoppe den, lige når den opstår, så en situation ikke behøver at blive til en større sag. Det vigtigste er, at du handler på situationen. Det er din pligt.